Ja, så er divisionen jo så også jeres sidste dag som elev på gymnasiet på Tjekskjern. Og ja, så venter der jer en rigtig spændende fremtid. Hvor er det et flot syn, vi skulle næsten alle sammen have lov at prøve at komme herop og stå og se ud og se på alle jeres flotte studenterhuer, som jo symboliserer jeres indsats. Og jeg vil ikke lægge skjul på, at jeg er stolt. Og jeg vil også sige, at det er en ære for mig at få lov at dimittere jer herfra i dag. Og når jeg sådan ser ud, ja, så ser jeg også rigtig mange stolte forældre. Og kære forældre, til jer vil jeg bare sige, I har grund til at være stolte. Ikke bare stolte, men hamrende stolte. Jeg ved ikke, om I tror, at det her med at sige farvel er ren rutine for os. Og ja, lidt har I måske ret. For det kommer selvfølgelig ikke bag på os, at vi dimitterer studenter på den her tid af året. Det gør vi faktisk hver år. Men det gør det ikke lettere. Det gør det bestemt ikke lettere at tage afsked med dette års studenter. At skulle tage afsked med jer. Og det er ikke sådan, at vi bagefter bare rydder op. At vi bare tør tavle og gulve af, og så er I væk. Der vil altid være noget tilbage. Vi har jo haft et mere eller mindre dagligt samliv igennem 3 år. Og I vil blive husket. Og I vil blive husket altid for et eller andet. Og noget af det, som vi sådan vil huske jer for, det er jo måske først og fremmest, at I har været gymnasiets suverænt største årgang. Det var et kæmpe spring op til det, I kom, og det var også et lille fald året efter.